dengang var dækket af græs, er der i dag i fællesskab skabt omridset af det projekt, vi alle var så spændende på. Og er det fantastisk at se idéerne fra projektmateriale blive til virkelighed. Og hvis jeg må citere, så ligner det jo det, der er vist på tegningerne, og heldigvis for det. Så tak til Bygherrekredsen i form af Seniorboligen Danmark, Nordic Horizon Capital, UK-fonden og Bygherrerådgivningen Mark Elkold. Ligeledes tak for indsatsen og samarbejdet med Dominia Arkitektfirmaet MV, samt Danske Arkitekter fra Møller og Grønborg. Så vi vil glæde os til, at alt det, I er startet på, at det forlænger I og forfølger I til dørs, sådan så den æstetik og skønhed, der også er en del af huset her, at det er det, den kommer til at opleve, når det bliver færdigt, og det har vi da for rigtig stor tillid til, at det kommer I til at gøre. Så tusind tak for jeres indsats på det. Borgerne i Gribskov Bagnager, et længe leve. Hurra! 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 Tak skal I have.